De jødiske værdier, staten Israel skulle grundlægges på, blev for det første grundlagt på andres forfald. Ydermere blev de i vedvarende forsøg på at udvide staten Israel overskygget af magt, kontrol, undertrykkelse, vold, racisme og had, som helt naturligt skaber vold, had og racisme hos den undertrykte modpart. Zionismen opstod som en konsekvens af forfølgelse. Nu har zionisterne glemt deres bevæggrund. Jøder immigrerer til bosættelser, og palæstinensere deporteres til flygtningelejre. Besættelsen dehumaniserer palæstinenserne, men også israelerne selv. Når vi taler om begrebet antisemitisme, gør det sig kun gældende, når jøder diskrimineres, forfølges og myrdes. Men når palæstinensere udsættes for det samme, så er det åbenbart ikke antisemitisme, selvom palæstinenserne også er et semitisk folk.